Gristid. Jeg gang. Så er det fandme grisetid. Han Han er gay. Fuck, han er dårlig. Hold kæft, en spade. Og Martin, han er kommentator. Ja, Kom nu. det går langsomt. Skal du fandme ikke køre på mig, mand? Det går nok, Sylle. Du vinder det. Hvem var det? Det er til mig. No! Spaden igen. Godt, Dalum. Her. Og Jes plukker væk igen. Nej, det er godt. Den ligger perfekt. Han gik jo heller ikke ordentligt efter. It looks perfect. Så er det en ormer. Fordi de går fandme heller ikke ordentligt efter. Det gør sådan her. Nej. Den ligger dårligt for Jakob af. Jakob. Det er ikke, hva'? Jo. Du giver. Dalum GR. Det er nu. Hvad er status? Hvad har han fik nu? Ja, det er første gang. G til ham. Giv til ham, okay. Åbenbart G til Jakob. Vi kan se på Facebook, hvis det er løgn. We got you on tape. Den ligger. Hold kæft, det er bare pro-kameramand, det her. Det kan jeg bare, det her. Dalum fumler. Hvad siger du, Martin? Sådan. Jes fumler igen. Det er næsten ligesom at se fjernsyn, det her. GR. Cam. GR til Jakob. GR, ja. Det så jeg jo, Du skal tror jeg. Nå, du skal have den godt, Dalum. Dalum skal have den. Hvad fanden var det? Det var en spilning. Yes, du kan stadigvæk godt få gult kort for brok i det her. Dalum fumler. Igen. Dalum fumler. Dalum falder. Dalum fumler. Og vi har grineflip på banen. Det er helt vildt, det her. Han er helt væk. Ja, og tandbeskytter og det hele. Han er bare køn. Faktisk vilje for at gøre det lige mere spændende for jer. GR! Nej, det ligger dårligt for dig. Nej, jeg får den jo her dårligt. Nej, det gør sgu ej. Hvem synes du skal den? Jeg skulle vente på mig godt. Så er det Martin, der dømmer. Jeg er kameramand, jeg dømmer ikke. Jo, du dømmer. Det er ikke Okay. min, hallo. Det er ikke min, det der. Jo, for vi skulle Det er ikke Jakob. Det er ikke Jakobs. Det kan jo heller ikke være min, hvis jeg skal vente mig om og gøre sådan her. Ja, altså ikke. Det er ingen så. Okay, Omar. Det er godt grin. Og rub it up, så kører vi igen. Sylle for at grineflip igen. Falder han også om den her gang? Yes fumler. Yes fumler fuldstændig. Hey, mand. Der er fumble for Yes. Hvem var det? Det var yes. Det er Jesses. Fuck det er. GRI. Nej, jeg har GR. Jazz Er striding. det GRI? Jo. Jo, du Hvad? GRI. Det skulle da utroligt at få den her. Dalum. Der er høj bold. Dalum fumler. Hvorfor siger du hele tiden det? Dalum fumler. Og Yes fumler endnu mere. Det var Dalum. Det var Dalum, det der. Wow, man. Der er streaker. Mister. GRI til Jakob. Gay. Hvad har jeg? Hvad sker der lige nu? Hvad sker der? Nu er der filmet. Hvem har jeg? Eller hvad har jeg? Det er det. Du har G. Du har G. Kom så. Og den har man også GRI. Nej. Nej. Dalum fumler. Dalum fumler. Jeg skal bare punktum, så... Skal vi? Vi leder efter et punktum til Dalum nu. Dalum fumler.
Dalum fumler. Og Sylle er ikke rigtig med i spillet mere. De gider ikke spille med ham. Jo, det vil de. Yes, skyder langt. Sylle redder. Og Dalum fumler endnu en gang, og der fandt vi punktum. Den ligger jo godt. Det er Dalum! Kom så, Dalum! Jamen! Må vi så se dig øf. Nej, stil dig. Vi skal først ud. Hvad skal jeg starte med? Bare start herovre. Stil jer helt ud, langt ud. Er I klar? Og han øffer. Kan I høre det derude bag skærmene? Han øffer. Ja, øf. Øf! Ja, han øffer. Og der er lige røv i skærmen også, det er jeg ikke sikker på, at vise i fjernsynet. Det må vi lige censurere, det der, Sulle. Og så er det grineflip igen. De er begge to nede. Kom her, Øffer. Og han er selv næsten nede. Han klarer den ikke. Han laver lige den der.